tøst til at sige, at det regnede med at sejle. Ja, det var sgu så fint. Den var jo der, ja. Det var så fint. Ja. Er det rigtigt? Jo. Det kan, vi kører den gale vej. Vi skal modsat vej for at komme ud. Ja, men det giver vi ikke. Køre væk fra ud. De sorte skyer. Ja, det er ikke noget at gå ved. Nej. Ja, de kører ombord lige nu. Ja, jeg ved ikke lige, hvad de gør. Nej, har den lukket, eller ellers kan lige have den hot dog. Ja, det vil jeg fandme ikke få her. Vel? Den er slet ikke åben i år. Til lige sent. I nu, jeg ved ikke, når den åbner. Jamen, det gør den vel om et par måneder. Så er det første april. Ja, den sejler. Nej, nej, da. Jo, nu sejler han. Ja. Får godt lige køre derude, hvordan det sker, når jeg er. Vi spørger her længe. Så kan vi godt lige nå at få bedt et glemlån med her. Vi spørger sgu ikke nogen, du. Vel? Nej. Skal vi køre helt ud? Ja, prøv det. Der er god plads. Der står ikke, vi ikke må. Nej, det er ingen, der har sagt. Nej. Hvor står det henne? Kan du se nogen? Der står vi ikke, må køre der. Nej, jeg tør jeg sgu ikke, du. Hvor er du sælungen? Se sælerne der. Kan du se hovederne? My tracks have stand out 12,74 kilometer per 53 minutter 18 sekunder ved 14,3 kilometer i timen. Men fisk, gutter. Ingen har der fået med. Ja, det var sæler. Der er ved at blive mange sæler, siger de. Jamen, det er... Ja. Jeg har godt hørt, at der er blevet så mange, så hvad hedder, at de er ved at, fiskerne, de er ved at snakke om, at de skal, hvad hedder, minimeres, hvad hedder sådan. Ja, skyes væk, nogenlunde.